Deutsche Grammophon præsenterer Den romantiske Karajan. Oplev den skønne romantiske musik med Berliner Philharmonikerne, dirigeret af Herbert von Karajan. På CD og MC. Mere skygge med ving under alverdens palmer. Bestil Vings vinterkatalog på 33 48 47 00. Så creme gylden og så rig. Hver tors er den følelse, som du aldrig glemme vil. Når en der elsker dig fortæller, at også du er noget specielt. Kan netop nu købe ildslukker og røgalarm med tilskud. Det gælder også for nye kunder. Fristende. Jysk. God smag. Lækker. Store lår. Ja, og salmonella fri. Dan på jydekylling. Den originale smag. Se efter jydekyllingen og få en god opskrift med hjem. Nu skal I se, hvad der er bedst for min kat. Whiskas. Fine bidder i gelé. Så, du. Hey. Whiskas er utrolig populær hos min kat. Kom. Fine bidder er det lækreste kød, serveret i velsmagende gelé. Med vitaminer og mineraler, så din kat holder sig sund og stærk og får en blød og dejlig pels. Som enhver kan se, kan ingen kat modstå Whiskas. Prøv Whiskas fine bidder i gelé og oplev, hvorfor katte ville vælge Whiskas. Nu fås Whiskas i ny smart 4-pak med Whiskas original, fine bidder i gelé og lækker bidder. Hvad går du og drømmer om? Ring og fortæl om din største drøm til Toms guldbarlinje. Du har chancen for at vinde for 10.000 kroner af det pureste guld. Aksa havregryn er vores sparemærke på morgenbordet. Og jeg synes, det er de bedste havregryn, der findes. Især fordi de ikke smuldrer i mælken. Hov. Hvorfor jeg køber Aksa til ungerne? Almindelig sund fornuft. FX Performer. Ny fra Wilkinson. Dens enestående, fuldstændig fleksible dobbeltblade tilpasser sig perfekt dine ansigtskonturer. Så bliver den tætte barbering en glat fornøjelse. Den fleksible FX Performer fra Wilkinson. En del kvinder kan mærke deres trusindlæg hele dagen. En del føler sig bare rene. Hvorfor det? Det er meget enkelt. Med All Days Light. Lightweave-overfladen er næsten lige så blød som dine trusser, og suger fugten, så overfladen ser ren ud, og du føler dig ren. All Days Light med Lightweave. Forskellen er en ren All Days-følelse hele dagen. More than a dream is what.
together every day. Mere tid til hinanden på Kanarieøerne. Bestil inden 15.9. og få 250 kroner i rabat. Bestil Wings vinterkatalog på 33 48 47 00. Onsdag byder TV3 og 3 Plus på en fodboldaften ud over det sædvanlige. Først gælder det Silkeborg i UEFA-koppen. TV3 sender hele kampen ud mod Sparta Moskva. Lige efter er der premiere på årets Champions League på TV3. De regerende mestre fra Juventus møder Peter Schmeichel og Manchester United. Og så tager 3 Plus over med endnu et mestermøde i Champions League. Slaget om Skandinavien afgøres mellem IFK Göteborg og norske Rosenborg. Det er fodboldaften onsdag på TV3 og 3 Plus. In the middle of the garden.